Goddag, Henrik Søndergaard her. Jeg stod for Glistrups personlige valgkamp fra midt-80'erne og så længe han stillede op. Derfor kan jeg fortælle noget, der ellers ikke er kommet frem, om et enestående ægtepar, der har sat et stort aftryk på Danmarks historien. Jo mere jeg ser på dansk politik i dag, jo mere savner jeg Glistrup. Vi trænger til et nyt jordskredsvalg, ligesom vi havde i 73. For det, der foregår i dansk politik i dag, det er jo virkelig sørgeligt. I dag er det den 1. marts 2025. Det er Lene Glistrups 100-års fødselsdag. Og hendes betydning kan overhovedet ikke overvurderes. Politik er fuld af intriger og bagholdsangreb, selv fra egne rækker. Og det at have en klog kone at tale med om problemerne, og en man altid kan stole på og regne med, det har selvfølgelig været af helt uvurderlig betydning for Glistrup. Og så var det hende, der stod for alt det praktiske, sørgede for, at han fik noget sundt at spise og et nypresset jakkesæt at tage på. Det var jo ikke noget, der interesserede ham så meget, men han rettede sig efter hende, for han vidste også godt, at hun havde jo ret. Og uden det, så ville han jo heller ikke have klaret sig så længe, og så ville hans helbred ikke have holdt til det. Det, der var hemmeligheden i deres stærke ægteskab, det havde de havde en klar fordeling af ansvar og opgaver. Hun stod for hus og have, og han stod for advokatarbejdet og senere det politiske. Hun kunne for eksempel finde på at sige, at nu skal du lige flytte ud af kontoret, for der skal males. Det var hendes område, og der fik hun lov at råde. På samme måde så havde han jo så økonomien som sit område, og for eksempel en påskemorgen i 1969, så kom han pludselig og spurgte, om hun ville med til Skagen. Og det var så fordi, han havde set en annonce om udstykning af sommerhusgrunden, der var blevet sat til salg i påsken. Og fordi det var et forfærdeligt vejr, så regnede han med, at der kom nok ikke andre, vi købe. Og det havde han så også ret i, så han fik købt 15 grunde meget billigt, og senere på året 4 mere. Det var starten på de 19 sommerhuse, der senere blev erklæret fiktive ved en højesteretsdom. Lene sagde, at de ikke var fiktive, når hun skulle vaske gulv. Jeg vender senere tilbage til den groteske skattesag. Det bliver en hel video for sig selv. Lene renskrev alle hans bøger, og de diskuterede formuleringene, hvis hun syntes, at han var for provokerende. For eksempel da han omtalte en indvandrerpolitiker som dullen Lubna Ilahi. Men det ville han ikke lave om på, fordi han sagde, at hvis der var nogen, der var en dulle, så var det hende. Sådan hyggede de sig lidt ved at diskutere det daglige arbejde og mødte modstanden fra myndigheder og presse og tidligere partifæller med oprejst pande. Efter valget i 2001 viste det sig, at Glistrup havde gået med en blodprop igennem hele valgkampen, og han måtte skrue kraftigt ned for aktiviteterne. Han kom så aldrig rigtig over det. Myndighederne skruede ikke ned for deres aktiviteter og satte ham i fængsel i 2005 for noget, han havde sagt i valgkampen i 2001. Lene støttede ham hele vejen og passede ham de sidste år, til han døde i 2008. Jeg kan se på Facebook, at han ikke er glemt. Der er tit nogen, der skriver, at bare vi da havde lyttet til Glistrup, så havde vi ikke stået i den situation, vi står i dag, og så videre, så videre. Ja, det er ved at gå op for folk, og det er noget, jeg vil tale mere om i de kommende videoer. Som boomer er jeg selvfølgelig afhængig af, at der er nogen, der gider at komme og hjælpe med det tekniske, så jeg håber at høre fra nogen, der vil være med på at fortælle noget Danmarks historie. Næste video kommer til at handle om Danmarks historiens største whistleblower, Mogens Glistrup, der fortalte os alle sammen, at man betaler ikke skat efter sin evne til at yde, men efter sin manglende evne til at snyde. Og den der med, at det var de stærkeste skuldre, der bar det tungeste læs, det var simpelthen løgn. For
på den øverste hylde, der kunne folk slippe for at betale skat, hvis de havde råd til det. Og det var den menige dansker, der betalte. Og det er stadigvæk sandt, og det er der stadigvæk noget, der bør gøres noget ved. Så jeg håber, vi ses i den næste video. Tak.